Jamen, vi blev inviteret til et stort projekt med en arkitekt, der havde tegnet den her bænk, som vi så skulle prøve at bygge en til en. For mig så handler det ligesom om at skabe den her relation mellem os som arkitekter og dem, der rent faktisk bygger de ting, vi tegner. Vi har jo lavet sådan en noget, der i sidste ende skal være sådan en række af overdækkede bænke. Som I kan se, så skal det se sådan lidt rustikt ud. Det hedder jo Harald Blåtands bænk, så det skal minde en lille smule om virkelig et langhus, når det er færdigt. Det havde været sådan et samarbejde, hvor tømmer og arkitekt havde været helt tæt på hinanden, i stedet hvor der har været et spændende mellem som byggeleder eller en formand. Hvor at vi så har skulle sende vores spørgsmål direkte til arkitekten i stedet for, hvilket har gjort, at det har været en fed læring for os alle sammen. Jeg tror, det er mere vigtigt end nogensinde, at man ligesom tør at sige som arkitekt også, det kan være, at jeg tegner et eller andet, men lige snart vi kommer til at skulle bygge det, så er det jer, der har ekspertisen, det er jeres faglighed. Og jeg synes, det spil mellem mine idéer og en faglighed, som opstår, når man begynder at bygge noget, det er for mig guld værd. Det allermest spændende ved det her, altså det er klart, når jeg sidder i computeren og tegner et eller andet, så kan det jo godt være, at jeg har alle dimensionerne rigtigt og så videre, men det er alligevel noget andet, når man begynder at se på de reelle materialer og begynder at se detaljerne tage form både herover og herover. Det er rigtig fedt som tømmerlærling i dag at få lov at arbejde lidt mere med træ, fordi det er meget bare gips og stål. Så det er rigtig fedt at få prøvet nogle af de der gammeldags teknikker, som man stadig godt kan komme ud for at arbejde med, hvis man skal renovere et eller andet, reparere nogle gamle bygninger og sådan noget. Der er noget andet faglig stolthed. Det er super fedt. Jeg vil ønske, at jeg ville kunne gøre det igen til næste år, men jeg bliver spændt her til marts. Så jeg får nok ikke lov at forestille mig, der er spændt. Men jeg synes, at det var nogle fede 3 uger, og vi virkelig har fået lov til at prøve at arbejde med noget lidt større, end vi plejer at lave. Noget, vi også har lært noget af, at vi er blevet lyttet meget til arkitekten og komme med vores sådan, faglige input. Det synes jeg også har givet os en opmærksomhed på, at vi også har noget at bidrage med på den måde. Vi udvikler vores sprog, både arkitekten og tømmeren, så vi lærer at kunne snakke sammen og kommunikere. Det er klart, at nu her, hvor rigtig mange ting foregår digitalt især, så tror jeg, det er endnu vigtigere, at vi begynder at kunne forstå hinanden. Vi begynder også at forstå, at når jeg siger noget, og når jeg kommer med et eller andet, så er det ikke en diktering, det er ikke en måde, ting skal laves på. Det er et udgangspunkt, og det er starten på en dialog. Jeg synes faktisk, at noget af det fedeste i forhold til, hvad firma jeg kommer fra, det er, at os som tømrere, vi har haft direkte adgang til arkitekten. Det kan godt være, at arkitekten har bedst styr på, hvad der ser godt ud, og hvad der er godt funktionelt som det endelige resultat. Men hvis vi ved mest om materialerne og hvordan tingene kan lade sig gøre, så har det været fedt at kunne bidrage på den måde. Ja, altså det har været en virkelig, virkelig interessant dialog, der har været undervejs. Jeg har været mega glad hver eneste gang, jeg har fået en mail, eller min telefon har ringet, eller nogen har sagt, hvad gør vi med den her detalje, og hvordan skal vi ordne det her? Og der har vi jo ligesom bestemt os for inden for gruppen, at det er noget, vi diskuterer, det er noget, vi finder ud af. Det er ikke noget, jeg bestemmer, men det er noget, vi ligesom snakker om, og så tager vi den rigtige beslutning i fællesskab. Det giver faktisk mening, at arkitekten han ikke bare sidder og tegner tingene, men at han er rent med ude og sådan ser det på egen hånd. Jamen altså, vi gik jo ind til den her workshop med et håb om, at der kunne være en dialog. Og jeg har virkelig lært, at hvis man tør at stole på, at den dialog er, hvis man tør at stole på nogle andres faglighed, så får man det 10 gange tilbage. Så jeg er blevet bekræftet i tesen om, at hvis vi tør at stole på hinanden som håndværker og arkitekter, så skaber vi noget, der er meget bedre.